cykelsti langs floden. Ud til koncerthuset. Fine lejligheder her. Fin lang promenade her. Stoppested Bararos tager jeg hen. Hernede ved de fine kontorglashuse, jamen der er caféer. Så kan man få sådan en kop kaffe, og så kan man nyde den herude. Så sidder man heroppe og laver kontor. Flere kæmpe huse. Ja, hvad offentlig trafik angår, der tror jeg ikke, der er nogen, der slår Budapest. Det er snart frokost, så der er pølser, flæsk og kylling under varmelamper her. Der er massevis af folk til at holde byen ren. Det er jo nok en vane, Orbán har taget med fra kommunisttiden. Fordi de får jo... Det er jo en positiv ting, for man får opfyldt de sociale behov. Så er der udenlands studiebesøg på sygehuset.